Udover Mads Langer, nu er det snart din tur på Samsø Festival. Hvordan har du det med det? Jeg glæder mig rigtig meget. Jeg har haft nogle dejlige oplevelser på Samsø Festival før, så det bliver fedt at spille igen. Hvad nummer gang er det, du er her? Jeg tror, det er nummer 3 eller 4. Jeg er faktisk lidt i tvivl. Men jeg husker det som om, at det er nummer 3. Ja. Og skal du blive her efterfølgende, eller skal du suse videre? Ja, jeg bliver her i aften og i nat. Jeg har kommet i mandags og har været her hele ugen. Så skal jeg videre i morgen. Så. Har du lavet noget sådan Samsø-agtigt, mens du har været her? Ja, så jeg har været ude at svømme, og jeg har min svigerfamilie har en gård her, så vi har hygget os med familien, og jeg har været ude at cykle og bare nyt den her skønne ø. Jeg tror, der er mange både samsingere, men også turister, som vil dø for at vide, at når man så tog man ned og svømmede, og så kunne man lige møde Mads Langer, og så kunne man lige tage til Falkeshow, og så sad du der også, eller et eller andet. Men har du været på nogle af de der sådan lidt mere turistattraktioner, som mange af os andre gør? Altså, jeg har ikke været sådan, nej, det har jeg ikke på den måde. Jeg har meget bare nyt at være i familiens lag, og nyt naturen, og roen, og ja, strandene, og så på den måde, så har jeg ikke været så turistagtigt. Og du sagde, at du havde været ude at cykle. Er du også en, der ser Tour de France? Det må man sige, ja. Ja. Jeg er meget glad lige nu. Det har været en smuk dag på den måde. Ja. Så du har fået tjekket op på Vingegaard? Ja, det må man sige. Jeg så hele etappen. Så. Okay. Altså, og hvis nu du kunne, og det kan du jo nu, helt direkte nu, sige noget til Vingegaard. Hvad vil du så sige? Så jeg vil bare sige, kæft mand, man bliver stolt over at være dansker sådan en dag som i dag. Du har virkelig imponeret, ikke bare på cyklen, men også menneskeligt. Da du ventede på Pogacar, da han styrtede, det var stort. Så stolt af at følge dig og være dansker sådan en dag som i dag. Tillykke, og jeg håber selvfølgelig, at alt spiller resten af turen til Paris. Jeg vil følge med og sender mange gode vibes herfra. Jeg holder også bare virkelig vejret, fordi nu vil vi bare gerne have, at han kører i mål sådan stille og roligt. Og der er ikke nogen, der skal skubbe eller puse på ham eller noget som helst. Nej, lige præcis. Så Vingegaard kører herfra. Og når nu du siger, at du er her i aften, er der noget, du sådan skal høre af musik, eller skal du bare hænge ud og nyde stemningen? Jamen, jeg skal faktisk, når vi har spillet, så har jeg inviteret mit band og mit crew hjem på gården, og så skal vi drikke dåseøl og grill og hygge os og nyde den smukke sommeraften. Ej, hvor er du god. Det er da bare sådan, man overhovedet drømmer om, en sommer skal være. Ja. Helt fantastisk. Det bliver skønt. Og når du siger, at du har familien med, jeg ved slet ikke, hvor mange børn du har, og koner du har, og hvor mange har du? Hvad? Jamen, jeg har mange koner og børn derude. Nej, jeg har én kone, så vidt jeg ved, og så har jeg et barn, og så har jeg min svigerfamilie her. Så det er stadigvæk i gang med at bygge familien op, ikke? Okay, du er sådan en, der skal have 10 børn? Ej, jeg skal nok ikke have 10. Jeg vil godt have 3, måske 4. Lad os se, hvad der sker. Ej, hvor er det dejligt. Og hvis nu, at der er nogen, der aldrig har været på Samsø Festival nu og sidder og lytter til det her, eller ser det her, hvad vil du så anbefale? Altså, hvorfor er det, man skal tage til Samsø Festival? Jamen, først og fremmest, så vil jeg jo sige, at der sker noget, når man er på en ø. Og Samsø er så en af de smukkeste øer, synes jeg, at vi har herhjemme i Danmark. Og, så man skal tage til Samsø Festival, dels for at høre noget god musik og være på en festival, hvor der er varm og hyggelig stemning, og jeg synes altid, der også er god musik og et godt program. Men det er meget det der med at kombinere en tur til øen med at høre musik og hygge sig, vil jeg sige. Jeg synes, man skal sørge for at have noget tid, både enten før eller efter festivalen, når man tager herover, fordi at det er bare en unik lille plet. Tusind tak for din tid, Mads. Selv tak. Jeg glæder os til din koncert. Aften Samsø, vi ses i morgen.